Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Efter de er kommet frem, at offerne fra terrorangrebet både i Orlando og Paris har troet, at skuddene fra gerningsmændenes våben har været en del af den musikalske underholdning, har helt hen i vejret undersøgt sagen. Det, du nu skal høre, er en skjult optagelse fra en islamisk stats træningslejr i Irak. Vi tager den igen fra toppen, voilà! Ja, Ahmed, hvad vil du gerne spørge om? Ja, det er bare fordi, jeg kan ikke læse noder. Rolig nu, Ahmed! Jeg skal nok give dig en indsats. Ja, okay. Du skal bare kigge op! Mulla? Ja? Hvordan kom du egentlig på den idé med, at vi skulle skjule vores skud og bomber i musik? Ja, nu skal du høre, inshallah, voilà! Da jeg var på tålt ophold i Danmark, inden jeg tog her tilbage på ferie, så jeg en film, som benyttede sig af netop det trick. Olsenbanden ser rødheden. Det lyder som en ordentlig syg actionfilm, Habibi. Nej, det er faktisk en meget hyggelig familiefilm, Voller helt sikkert. Voller, min fætter, hvor når den fra? Nu begynder du ikke også. Nå, vi skal i gang, ellers så lærer I det aldrig. I august måned, der spiller Berlinerne på Valsbyne, og vi skal være klar. Ibrahim? Ja. Mohammed? Ja. Mohammed F? Ja. Mohammed R? Ja. Ahmed? Ja. Mustafa? Ja. Hassan H? Ja. Hassan? Ja. Ismir? Ja. Mahmoud? Ja. Abdullah? Ja. På med jeres dynamitbælter. Og vi siger kør, orkester. Vent til repriserne, alle sammen. Vent! Hallo! 8 takter! 7! Så er der 2 takter tilbage! Hør! Ahmed! Allahu Akbar! Mohammed! Allahu Akbar! Mustafa! Allahu Akbar! Hassan! Allahu Akbar! Ismail! Allahu Akbar! Mohammed! Allahu Akbar! Mohammed! Allahu Akbar! Ahmed! Allahu Akbar! Vent! Hold den, Ismail! Abdullah! Allahu Akbar! Hassan! Allahu Akbar! Skidegodt. Bare lige en ting. Ahmed, der lige efter reprisen, der kommer du altså ind lige en my for tidligt. Og kig på mine... Ahmed? Ahmed? Nå ja. Mine prioriteter er jo... helt hen i vejret. Jeg synes, der var lige... for en svirper. Ej, jeg synes, der var lige den elitær inden. Nej, det var den ikke. Synes du ikke det? Nej, det synes jeg ikke. Alle kender dig. Kanonskuddene i slutningen af 1812, hvor tyren og Tchaikovsky. Den gamle bøssekalv, hvor kunne han altså skrive musik. Radio 24/7. Den originale taleradio.